Hej, jeg har disse Bose høretelefoner, som jeg gerne vil sætte i stand. De er ret slidte, fordi jeg har brugt dem til alt muligt arbejde, og man kan se hovedbåndet heroppe, hvor slidt det er blevet. Det vil jeg rigtig gerne skifte. Og ørekopperne er også hullede og slidte, så dem skal vi også lige have skiftet. Jeg fandt det her hovedbånd fra en 50'er. Og det er det, jeg skal skifte nu. Der er simpelthen en lille skruetrækker med til. Og sådan ser det ud. Det er faktisk ret fint. Og så er der de her ørekopper, som jeg også har købt for 25 kroner. Og der er indlæg i også til indvendigt. Så skal vi have skiftet de her små skruer, der sidder lige her. De er meget små, og kan godt være svært for mine tykke fingre, men vi prøver, og vi bruger den her lille skruetrækker, der var med til. Og jeg sætter lige lidt tempo på her. Og der er de her 2 små clips, som vi skal bruge igen bagefter, når vi har sat båndet på. Og det gamle bånd her skal vi så have af. Jeg troede egentlig bare, at man kunne hive det af, men det fandt jeg hurtigt ud af, at jeg blev nødt til at klippe det op med en saks. Der skal man jo bare være opmærksom på, at der sidder jo ledninger herinde under, så man ikke lige får klippet dem over. Det vil være ærgerligt. Og så skal vi have sat hovedbåndet på. Så det åbner vi bare lige her fra enden af. Så skal vi bare lige have klipset den på, men før vi kan det, så skal vi have fjernet de 2 plastik, dem så der sidder her. Og så skal du lige sørge for, at ledningen er fri her, så ikke man lige får klipset den henover. Og så skal vi have sat de 2 clips tilbage på. Og man skal sørge for, at de vender rigtigt. Man kan se her buen på clipsens side skal passe til, hvordan båndet det buer. Og den nederste her, der kan man se, hvordan skruehullet skal passe op i den anden. Og jeg sætter lidt speed på igen, fordi mine fede fingre er ikke særlig glade for de her bitte små skruer, som skal sættes op i. Så skal vi have skiftet ørekopperne her. Og der tager du bare fat og hiver. Så ryger de af. Så skal vi have de nye indlæg i, og der sidder lidt klister på bagsiden, vi lige skal pille af.
Og så skal vi have klipset ørekoppen på her, og den skal man egentlig bare trykke hele vejen rundt. Det kan godt være lidt besværligt, men lidt tålmodighed, så går det. Og på 10 minutters tid, så har du faktisk lavet et par helt nye hørebøffer. Tak for den gang.